God dag og velkommen til endnu en lektion i, hvordan man bruger Smart Notebook 10. Mit navn er Jonas Herløv Rasmussen, og jeg underviser for AV Center og er også med på siden, der hedder ivbunderviser.dk, som er AV Centers undervisningsafdeling. I dag der skal vi snakke en lille bit smule om, hvordan man indsætter en tekstboks i Smart Notebook. Det lyder måske ikke som det mest indviklede i verden, og det er det i virkeligheden heller ikke. Men det er faktisk en rigtig lækker feature, som i særdeleshed i forberedelsessituationer kan være rigtig rar at bruge. Vi starter som altid med lige at lukke programmet op ved at dobbeltklikke på ikonet. Det gør vi der. Her har vi så programmet, der lukker op. Det er maksimeret, det er super duper. Jeg har mit hvide arbejdsområde her, og her vil jeg gerne indsætte noget så almindeligt som en tekstboks. Og hvis vi går op og kigger i vores værktøjslinje heroppe, så kan vi finde knappen for at indsætte en tekstboks. Det er A'et med en streg under. Der står også tekst, hvis du kan. Hvis jeg klikker på den, så får jeg en række foruddefinerede skrifttyper og størrelser. Jeg vælger den der, og så markerer jeg ved at trække, hvor jeg gerne vil have min tekstboks. Der. Nu har jeg simpelthen en god gammeldags tekstboks, som var mor lavede den. Og der kan jeg så skrive i med mit tastatur, som jeg har lyst til. Sådan der, for eksempel. I kan lægge mærke til, at hvis der ikke er plads i tekstboksen til, at jeg til at det kan være der i længden, så hopper den automatisk ned på anden linje. Når jeg kigger på min tekstboks og på den værktøjslinje, der følger med, så kan I se, at jeg har alle de her værktøjer, som man genkender fra en almindelig tekstbehandlingsprogram. Jeg markerer lige med musen min tekst, så kan jeg gøre noget. Jeg kan fx skifte skrifttype her. Jeg er lidt pjattet med Calibri, den nubber jeg. Jeg kan skifte skriftstørrelse, hvis jeg gerne vil det. 28 for eksempel. Jeg kan lave en fed, kursiv og understreget, som jeg nu lyster det. Hele svineriet på en gang. Jeg kan ændre farven på min tekst. Hvis jeg har en præference for en hissig farve, så kan jeg ændre. Jeg tror, jeg vælger god gammeldags sort. Jeg kan venstre, center og højre stille. Altså ting, som man sådan kender. Det er lidt interessante, det er muligheden her for at vende sin tekst. Hvis man er i det humør, så kan man vende det den vej her. Og her er der selvfølgelig mulighed for at lave punktopstilling. Til de matematikinteresserede, så har man også mulighed for at hæve, ud af vores tekstboks en lille smule, sådan der. Hæve teksten op på næste niveau, kan man sige. Ved de her knapper her, øverste niveau, kan jeg se, og det er lidt under også. Det er jo en ganske fin mulighed. Her har du mulighed for at lave en frygtelig masse matematikværktøjer. Det skal vi ikke kede med lige i den her omgang. Og det her, vi har herinde, det er muligheden for at lave stavekontrol. Nu slår den fra, og nu er den slået til. Så hvis jeg kommer til at skrive forkert, så kan I se, så kommer muligheden for at rette det frem. Højre klikker jeg, så kan jeg vælge. Jeg vælger anden. Det her, det er en helt almindelig tekstboks. Når jeg er færdig med at lave en tekstboks, så kunne man godt være inklineret til bare at trykke ude på det hvide, ligesom man plejer at gøre. Men så lægger man egentlig bare op til at starte en ny tekstboks op, fordi det er jo det værktøj, jeg har valgt, kan I se heroppe. Så når man er færdig med at skrive sin tekstboks, så er et godt udgangspunkt, medmindre man skal lave en ny tekstboks selvfølgelig, men så er et godt udgangspunkt at gå op og vælge musepilen heroppe. Så kan du også rykke rundt på din tekstboks, som du har lyst til. Og vil du redigere objektet, så kan du trykke på den. Så får vi vores helt almindelige, værktøj frem, som vi kender, skift størrelse og så videre. Vi har muligheden for at gå ind og kigge vores menuer her. Der har vi som altid egenskaber i bunden, der lukker op for en faneblad herover, og vi har de klassiske gennemsigtighed af objekt. Vi har linjetypografien, altså hvis vi ændrer farven på vores tekst. Vi har vores tekststil, det er grundlæggende skrifttype, størrelse og typografi. Så har vi objektanimationen, som vi jo også har set før, drejer omkring aktier af sikker vinder her i huset. Og sideoptagelsen, som vi skal behandle i et andet udsendelse. Det er grundlæggende det, kan man sige. Så sidder man her med sin tekstboks, og vil gerne placere den sådan lidt lækkert, så den ikke bare står sådan lidt skævt i forhold til de andre ting, der kommer ind, eller bare i forhold til skærmen. Hvad har man så af muligheder? Jo, oppe under vis, der har man den mulighed, der hedder justering. Hvis man trykker på den, så har man altså mulighed for at få vist guider for aktive objekter, midterguide på stående og liggende, og sætte objekterne på guider. Dem markerer de alle sammen, så trykker jeg OK. Så kan I se, så kommer der sådan nogle små linjer her, som hjælper mig til med at få placeret den. Og I kan måske fornemme, at den sådan lige klistrer sig fast til
Det er faktisk rigtig fint. Hvis jeg laver en ny tekstboks herovre, der hedder kaffe er godt, for eksempel. Vælger lige musen, som vi snakkede om. Så kan I se, at de begynder også at gå op mod hinanden, så man kan være sikker på, at de står på linje med hinanden. Så det er altså et rigtig, rigtig fint fif til lige at få det til at se pænt ud. En anden mulighed for at få tekst ind, skrevet en tekst, som ikke er skrevet med hånden, men som er sådan typograferet tekst, det er igen at åbne ens browser. Vi har min hernede i venstre hjørne. Og så finde noget tekst, som man synes er interessant. Vi kan prøve at søge på Politikken, for eksempel. Den har vi der. Senest nyt politikken.dk. Og så finde noget tekst. Det kan være det øverste tekst der. Marker det. Tryk på markeringen med venstre musknap. Træk den ned på ikonet. Op igen. Og slippe. Så kommer det ind i din notebook. Dobbeltklikker du på det. Jamen så har du, så er der ikke så mange batterier tilbage, det må jeg lige bære over med. Dobbeltklikker på det, jamen så har I muligheden for at redigere i det som en helt almindelig teksteditor. Ja, det var lidt kort om, hvordan man indsætter tekst i Notebook. Vi prøver at lave tekstgenkendelse ved lige at skrive et lille ord her. Vi kan for eksempel skrive hus. Så ser vi, om vi har held med at få det genkendt. Genkendt hus. Så har vi altså også en tekstboks, som vi kan redigere i. Så det er et par forskellige måder at indsætte tekst, og også en måde at vise, hvordan man bruger justeringsmulighederne i Smart Notebook 10. Tak fordi du kiggede med. Har du kommentarer eller andet, så er du velkommen til at e-maile os, eller skrive en kommentar direkte til videoen. Tak for den gang.